Jeg hedder Oliver. Jeg har siden Skal Mit Vægttab Kickstart dit. Udover det, så er jeg blogger på fedtspejder.dk, og så arbejder jeg som personlig træner. I dag der skal jeg have lavet en test af en masse dejlige proteinpulver, jeg har fået ind ad døren. Blandt andet skal jeg kigge lidt på den her fra mærket Linus Pro. Den her chokoladeproteinpulveret fra Nutrimino. Den her Viking Protein med jordbærsmag. Og den her Whey 100 Body Lab med smagen Peach and Orange Flavor. Hvad er proteinpulver? Proteinpulver, det er kosttilskud. Det vil sige, det er ikke noget, du skal spise i stedet for din almindelige mad. Det er meget vigtigt, at du spiser sundt og varieret. Proteinpulver er med til at restituere din krop efter træning. Det er kroppens egne byggesten, og det er noget, der er med til at skabe en masse dejlige muskler. Hvornår spiser vi protein? Som sagt, det gør vi efter træning. Hvor meget tager vi? Det er meget forskelligt. Alt efter hvor meget du skal have, hvor meget du får af din almindelige kost, og hvor hårdt du træner, eller noget. Jeg doserer som regel cirka, hvad der svarer til 48-50 gram ren protein per shake. Det er godt sådan 2 scoops her, med god top på. Jeg bruger den her til dagligt. Viking 100. Men nu må vi se, om jeg finder mig en ny favorit blandt nogle af de andre, jeg har med mig her i dag. Hvor kommer proteinerne fra? Altså, dem jeg har her, det er valleproteiner. De kommer alle sammen fra komælk. Men man kan også få proteiner fra mange andre steder. Hvis nu man er veganer for eksempel, og ikke vil have noget, der kommer fra dyr, så kan man få fra soja, ris, bønner, hamp, you name it. Så der er masser at vælge mellem ude på markederne. Undskyld, det er one take det her, så det bliver rigtig svært, og jeg er bestemt ikke nogen video superhelt. Jeg glæder mig rigtig meget til at smage på dem. Jeg vil lave et blogindlæg til jer, der handler om det bagefter. Og alle produkterne, jeg smager på i dag, stort set kan fås inde på fedtspejder.com, ellers så kan man altid få dem på deres egen hjemmeside. Så det bliver spændende. Let's get to business. Det første proteinpulver, jeg skal kigge lidt på, det er Nutriminos valleprotein. Den smag, jeg har fået hjem, det er chokolade, så lad os se, om ikke det er en variant, der virker. Jeg har snydt lidt, og den ligger nede i denne her i forvejen. Og så har jeg lidt vand her. Jeg blander altid op med vand. Nogen kan bedre lide mælk, men jeg synes, det bliver en lille smule varmt med mælk. Så vi prøver at have lige her. Så skal det med i. Sådan der. Så skal jeg lige have skruet ordentligt fast her, ellers så har jeg proteinpulver ud over det hele. Ja, præcis. Proteinpulveren, den skal shakes rigtig godt. Jeg har nemlig allieret mig med sådan en fætter her, en siv, så vi prøver at hælde proteinpulveret igennem, for at se om der skulle være en masse klumper i. Det er nemlig ofte et tegn på en ringe kvalitet og et højt sukkerindhold. Så lad os prøve at se på det. Den er ved at være der. Og lige en ekstra tur her. Det var altså Nutriminos chokoladevariant, jeg har her. Umiddelbart ingen klumper. Det var da fantastisk. Skal vi så se, om den smager godt. Skål. Den smager ikke så meget, synes jeg. Den har ikke sådan en specielt kraftig kakaosmag. Nutrimino har også lige lavet en ny produktserie, som skulle være sukkerreduceret. Men det kommer vi tilbage til lige om lidt. Nutrimino-pulveret her indeholder 71 gram protein per 100 gram. Hvilket er den lave ende af de klassiske valde 100 proteiner, vi kender. Der er 9,6 gram kulhydrater i, og så er der hele 7,8 gram sukker i per 100 gram, hvilket er ret meget. Men det forklarer som regel også den gode smag, som der ofte er i Nutriminos produkter. Det var udmærket. Det var det bestemt. Ikke sådan prangende eller noget. Det smagte fint. En meget god kakaosmag. Og der var ingen klumper i. Og det vil jeg sige, det var mere end jeg havde forventet. Den næste vi skal smage på, eller jeg skal smage på, jeg kommer nok til at være pænt fuld lige om lidt. Det er Viking Proteins Whey 100 fra getbig.dk.
det er den protein, jeg plejer at bruge efter min træning. Nu vil vi se, om jeg finder en anden favorit i dag. Den har en meget syntetisk lugt, synes jeg nu nok. Varianten, jeg har fundet frem her i dag, det er med jordbær. Maskebin, som det nogle gange er. Lad os kigge på det her. Og altså one take det her, fordi at, det er noget dyrt stads, der er protein på her. Vi prøver, og hvis vi skal have tvivl, så matcher shakeren selvfølgelig mærket. Det er klart. Det er altså Whey 100 fra Viking Nutrition fra GetBig. Prøv at se. Det dufter som man plejer at gøre efter træning. Det er jo som sagt det proteinpulver, jeg plejer at bruge, men nu vil jeg jo lige vise jer også. Der var faktisk en lille smule klumper i her. Meget, meget lidt dog. Måske det er fordi jeg ikke har shaket den helt ordentligt, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er der. Og det er jo et dårligt tegn til i hvert fald. Vi prøver at se på det. Så der. Vikingproteinen her indeholder 74 gram protein per 100 gram, 9,3 gram kulhydrat og 7,6 gram sukker, hvilket er næsten lige så meget som Nutrimino, men ikke helt lige så meget. Altså, det smager som det plejer. Meget syntetisk, har en udmærket konsistens, men ikke noget råb hurra for heller. Fint nok, hvis man bare så kører den ned, men det er også det. Det var så den. Den næste vi skal have gang i, det er den jeg er mest spændt på faktisk. Det er et helt nyt dansk mærke fra 2014. Det hedder Linus Pro Nutrition. Det er dansk. Og jeg har lige fået den her ind ad døren. Så sådan her ud. Deres nye serie. Jeg har fået den med vanilje. Selvom jeg normalt hader vanilje, så tænker jeg, at det skulle der også være plads til. Så nu må vi se, hvordan det smager. Igen har jeg selvfølgelig en shaker, der matcher, det er klart. Stop det. Det er lige før, der ikke er vand til den sidste. Så bliver det en tynd en. Linus Pro, mine damer og herrer. Lad os se, om det duer til noget. Og ikke mindst, om det klarer min SIG-test her, som jo nok er noget helt nyt. Og selvfølgelig et rent glas. Skal vi se. Det dufter bare af lavkage det her. Shit. Der er med. Undskyld. Der er ingen klumper i. Nu skal vi så smage på herlighederne her. Den smager faktisk rigtig godt. Det gør den. Selvom jeg ikke kan lide vanilje, så er den faktisk rigtig god, den her. Linus Pro, den er klar testvinder inden for protein per 100 gram. Den indeholder 76 gram rent protein per 100 gram pulver, 9 gram kulhydrat og kun 6 gram sukker, hvilket er den næstbedste i testen. Så et nyt skud på stammen. Smager rigtig godt. God konsistens, ingen klumper, høj protein og lav på sukker. Så det er meget positivt overrasket. Det må jeg sige. Den næste og sidste, jeg skal kigge på i dag, det er den her. Bodylab, en dansk klassiker. Yndet og elsket af rigtig mange. Jeg har aldrig selv brugt den, men det kan være, at det er den, der bliver min nye favorit efter i dag. Smagen, jeg har fået ind ad døren, er
peach and orange flavor, som skulle være super god. Den der er blevet rated bedst på deres hjemmeside. Den dufter rigtig godt. Nu må vi se, om den også smager godt. Sådan der. Det her pulver indeholder 74 gram protein per 100 gram. Det var ligesom Viking protein. Kun 6,5 gram kulhydrat, hvilket er meget lavt. Og kun 5,5 gram sukker, hvilket vil sige, at den jo faktisk er testvinder på sukkerindhold. Men nu bliver det spændende at se, om den også smager lige så godt, som alle siger. Jeg får lige lidt ekstra shake her, fordi der er ikke så meget vand tilbage, så nu må vi se. Sådan der. Det må være nok. Den er sådan helt smoothie-agtig, både i duften og i konsistensen. Og der var ingen klumper i. Det synes jeg er imponerende. Den er lidt skummet til gengæld. Lad os prøve den af. Også helt vildt god i smagen. Det var da sindssygt. Rigtig, rigtig god. Før i tiden har det meget været Nutrimino, der har ligesom været på nummer 1 i smag, med deres stracciatella og chokolade og alt muligt. Men det har som regel også betydet et rigtig højt sukkerindhold i deres produkter. Og der synes jeg virkelig, at de har fået baghjul af både Limus Pro og Bodylabs version. Så fik jeg smagt på en masse gode proteinpulver her. Jeg synes, at Bodylabs var den bedste, men jeg synes, at der generelt på hele linjen var en rigtig høj standard. Altså, det er jo sådan på det danske marked, at der er faktisk kun gode produkter. Men i den her omgang var det altså Bodylabs Peach and Orange hed den, der vandt. Min lille test her, den vil jeg skrive blogindlæg om, som kommer op på fedtspire.com i løbet af næste uge. Smid gerne en kommentar, eller en anmeldelse, eller en stjerne, eller et eller andet. Gør noget. Det vil jeg være rigtig glad for. Ja, ha' det rigtig godt. Hej.